I denne tid tænker vi mest på familie og hvad vi skal spise. Vi besøgte Clausens Fiskehandel for at høre, hvad er vigtigst nytårsaften? Jamen det vigtigste tiden, det er jo stadig er torsken. Torsken og torskerovn, ja. Hvorfor er det egentlig? Altså det er jo sådan lidt ligesom and og flæskesteg juleaften. Ikke? Det er sådan der, hvor traditionerne de virkelig ligger. Man kan sige, det er lidt mere moderne hummer og kaviar og østers og sådan noget. Og også noget, der virkelig kører noget på. Men det sjove til nytår, det er jo altid torsken, fordi torsken er også, kan man sige, der hvor du enten kan lave en god handel, eller risikere at lave en dårlig handel. Hvad vil det sige i år så? I år ser det ud til, at det bliver en god handel for vores kunder i hvert fald. Nu de sidste torsk til nytår ikke købt ind, men indtil videre i hvert fald, at det vi har fået købt ind af torsk, så ser det ikke ud til, at det kommer til at være det helt store i prisen. Størrelse og sådan noget. Nu står vi ved nogle kasser her. Ja, altså dem vi har fået hjem nu her, ikke? Det er jo nogle store krabater, de skal faktisk er jo egentlig bedst beregnet til at skære filet af. Hvorimod sådan en her er sådan en størrelse, der passer lidt bedre til at lave udskåret kogeklart torsk. Filerne her, nu er prisen ikke helt offentliggjort endnu, fordi vi stadig lige venter på de sidste fraktioner her i dag. Men filerne kommer til at ligge nogenlunde, som de plejer faktisk, så det har været rigtig, rigtig godt. Udskåret torsk her også. Sådan en her, der er jo nok til 6 mand. Sådan en torsk her, den kommer jo til at ligge i... Omkring 300 kroner. Så 6 mand nytårsaften i en torsk, det er jo ikke galt 300 kroner. Jakob, der har været et tidspunkt, hvor at man sagde, at der ikke nok torsk og sådan noget. Ja. Hvad var det, der skete der? Og i dag kan jeg se, at du har masser af torsk. Altså, der er jo altid, man kan sige... Det, jeg har glædet mig allermest, nu er det mit første nytår hernede, og det, jeg har glædet mig allermest til, det er det her torskindkøb, fordi det handler om at have fingeren på pulsen og slå til på det rette tidspunkt på auktionen, fordi i går der var torsken dyr på et tidspunkt, men halvvejs igennem auktionen, der falder de faktisk lidt, og der slår vi så til, og så gør det faktisk, at vi får et parti torsk hjem, som er nogle rigtig, rigtig favorable priser, kontra dem, der så har købt sidst på dagen. Så man skal altså også være god til at handle på den der auktion, kan jeg høre på det. Det kræver, at dem, der står på auktionen, de i hvert fald en gang imellem lige puster ud og trækker vejret, og så slår til, når det gælder. Men der er nok af torsk i år? Der er nok af torsk, og vi får igen i morgen det sidste, vi skal have gjort klar til udskåret torsk her til den 29. Hvad ellers du sagde her nytårsaften? Jeg kan se, det ser anderledes ud, jeres bord. Men sådan, ja, nu har vi pyntet helt fuldt op. Det sidste, det kommer, vi får hummer og østers. De kommer hjem her den 29. for det simpelthen er helt frisk. Vi har lige fået sendt en Limfjords østers hjem. Og blåmuslingerne er kommet. Torsken er klar, torskvogn. Sådan noget som blæksprutter, frisk blæksprutter er faktisk også... Det måske også være med moderne. Ja, men ellers så er det jo... skaldyrene. Vi får jomformer hjem i morgen frisk op fra Skagen Aktion af os. Pik var suveræn, flot pik var i dag. Okay. Han bare står lige klar til vores kunder. Ja. Og også igen heller ikke, fordi jeg synes, at der har ikke været mange fisker ude, men der har været en del fisk inde på aktionen faktisk, som har gjort, at vi i hvert fald kan køre nogle rigtig, rigtig gode priser her til nytår, synes jeg selv. Jamen så er der kun at sige godt nytår. Godt nytår. Og en god torsk. Ja tak.